Jeg vil gerne fortælle om udviklingen i Nordvietnam 1954-65. Og den, så vil jeg så fortælle om den politiske udvikling. Efter Genève-aftalen lavede man jordreformen. 8.000 hektar jord blev fordelt blandt folk uden meget jord for at komme godsejerne og storbønderne magt til livs. Udenrigshandlen blev forøget, og efter 1954 blev de næste årtiers handelspartnere Kina og Sovjetunionen. Så ville Nordvietnam ville rigtig gerne have valg, men det ville Syd ikke, fordi Diem, deres premierminister, han havde mistet rigtig mange meget opbakning i Vietnam. Og den eneste måde, han havde magten på lige nu, var på grund af, at USA støttede Diem, fordi at de ville forhindre kommunismen, som var i Nordvietnam, i at sprede sig. Så Diem, han vidste, at han ville tabe valget, hvis der kom et demokratisk valg. I 1960 blev organisationen FNL oprettet. Det var den nationale befrielsesfront, og det var en sammenslutning af flere modstandsgrupper, hvor kernen blev udgjort af tidligere Vietminh-soldater, som var blevet i Sydvietnam efter krigen. De kæmpede imod Diem og for borgernes frihed og rettigheder. Ja. Den sociale udvikling, der var også, som Julie snakkede om, en stor ulighed i samfundet. Og derfor så blev der fordelt 800.000 hektar jord rundt på de fattigste bondefamilier, og blandt cirka 2 millioner bondefamilier. Og så var der også i 1954-55, der var der 900.000 katolske nordvietnamesere, som flygtede til Sydvietnam, da Diem, som var premierminister i syd, han var katolik, og derfor så var de her katolske nordvietnamesere, de var lukket af det katolske, den katolske kirke, og derfor så tog de der ned for at støtte Diem-styret. Ja, og så skal vi til den økonomiske udvikling, hvor at der har været en 9 år lang krig i Vietnam. Okay, den økonomiske udvikling, der har der været krig i 9 år, og derfor så var Nordvietnams økonomi, den var ikke specielt god, og derfor måtte den i gang igen. Og på trods af, at landets ressourcer, de var bedre egnet til industri end til landbrug, så bestod størstedelen af Nordvietnams økonomi, det stod i landbrug. 60% af befolkningen, de var en del, de var i landbrug, og 75% af den samlede kornproduktion, det var korn og ris. Ja, i 1954, der forlod Frankrig endegyldigt Vietnam, og franskmændene, de havde været der længe og koloniseret Vietnam, og da de forlod landet, der betød det, at en stor del af de højtuddannede borgere i landet, som jo var franskmænd, de forlod det, så Vietnam, de havde, eller Nordvietnam selvfølgelig, havde svært ved at komme videre sådan rent udviklingsmæssigt. De blev ved med at blive nødt til at fokusere på de primære erhverv, altså landbrug. Men på trods af det, i den her periode, så skete der faktisk en ret kraftig industrialisering i Nordvietnam, og man havde en årlig vækst på hele 14%. Og det her, det var selvfølgelig en af grundene til, at Nordvietnam kunne vinde krigen, der senere kom, altså mod USA. Fordi det gav et godt grundlag, økonomisk grundlag, at have en så veletableret økonomi, fordi det blev industrialiseret.